I dag, der tænkte jeg, at vi skulle se på noget lidt anderledes, fordi at her forleden, der så vi på noget respect moments in football, beautiful moments, men i dag, der skal vi se på noget helt andet. Vi skal se på insane world records in football. Ja, den blev uploadet for 3 dage siden, så jeg er meget spændt på at se, hvilket rekord er. Der må jo gerne være meget ny, og hvilke nogen, der er blevet slået. Jeg kan se, Jude Bellingham er her i første billede. Jeg ved ikke, hvad han har slået verdensrekorden for. Men det er også det der med, at fodbold har været her i så lang tid, så det er fandme svært også at slå en verdensrekord. Så jeg glæder mig lidt til at se, hvad får vi af memories, hvad der er blevet slået. Og kommer vi til at se nogen, som jeg måske ikke lige var klar over. Vi kan jo starte videoen, og så se det med subscribe, hvis I er ny. Det vil jeg sætte pris på, og let's go. Bellingham equals Ronaldo's record and score 5 goals in his first 4 La Liga match. Wow. Så midtbanespiller, bra. Det er jo wild. Det er wild. Jamen fair. Jeg vidste faktisk ikke, at han havde gjort det. Men sure. Og hvad har vi her? Han gør det kraften igen der. Men det var ikke sidste minut scoring. Er det ikke den seneste, eller hvad? Jeg tror, det er den her. Ja. Lige præcis. Jamen det er faktisk en vild start. Det er sådan en definition af en 100 millioner signing. Oh, hvad var det her? Hvad var det her? Jeg skal lige se. Jeg nåede ikke at se. Hvad blev der sagt? Hvad blev der sagt? Nå, det får vi først at vide bagefter. Det må være den hurtigste scoring så i Champions League, eller hvad? 6 sekunder. Eller i Serie A. Nå, det er det hurtigste mål nogensinde. Oh, wow. Nå. Og der var selvfølgelig også lige en 18-årig Haaland, der lige slog rekorden for flest mål i en kamp. Så var det ikke noget med, at han scorede 9 mål eller sådan noget i den her kamp? Jeg er ret sikker på, at det var et eller andet sådan noget helt... Ja. This guy. Jamen, hvad skal man sige? Altså, jeg kan godt huske, da han lige kom frem, da der scorede han jo bare basser. Den her kamp, det var faktisk den, jeg føler, der gjorde om sådan kendt, eller sådan folk, de var sådan, what the fuck is going on? Oh, Jamal, den så vi også forleden med det der respect moments, fordi han er 16 år og scorer for det første holdet for Spanien. Altså sådan insane. Hvad har vi her? Er det noget med det længste løb med bolden? Er det ikke et eller andet med det? Det er jeg ret sikker på. Det er så også et godt mål. Okay, det er 18 meter. Nej, 18. 80 meter løb med bolden. Covered. Hvor han så har scoret. Det er altså også noget af en løbebane at skulle på. Hvad har vi her? Oh wow, virkelig? Okay, så skal jeg lige se det hop igen. Han slog rekorden for det højeste hop siden Ronaldo, det der mål, han scorede. Jeg synes bare, Ronaldo ser så meget mere insane, men det der, det er satme også højt. Han kommer godt nok også højt op. Jeg ved ikke, om Ronaldo ser mere insane, fordi det kommer sådan lidt mere sådan flyvende-agtigt. Hvor det var sådan lidt mere stående, men I don't know. 119 km, okay. Okay, det er det hurtigste skud registreret. Wow. Hvem var det, der scorede det? Hvorfor lignede det Robben? Altså, jeg ved godt, han spiller i Real, men det var det ligge der. Nå, det ved jeg ikke. Hurtigste hattrick nogensinde, det er selvfølgelig Mané. Premier League der på, hvad var det, 2 minutter og 56 sekunder eller andet. At man kan score 3 mål inden for den tid, det burde heller ikke være fair. Men det gjorde han. Yep. I don't get it. Men han gjorde det. Breaks play. Oh yeah, det så vi også sidst. At han fik all-time record. Flest mål for Brasilien nogensinde. Det er altså også noget af en achievement for så en stor nation i fodbold. At kunne komme derop. Selvom man måske havde lidt low-key set den komme for mange år siden, så er det stadig vildt.
Det må være det længste mål, eller hvad end man vil kalde det, eller 82 meter. I don't know. Når det er okay, længste volleymål. Okay. Ja, fordi der er vel nogle keeper, der har scoret. Nu er jeg spændt på det her, hvad det her det så er. Fordi det tog lidt længere tid end det andet, det første mål vi så. Hvad er det? Hurtigste Premier League mål nogensinde. Okay, og det er 8 sekunder. Okay. I see. Fleste målmandsredninger i én kamp. Jeg synes over, at de tæller. Loki. Han holder den sgu godt, Dan. Team Howard. Så det er VM 14 der, det ligner VM 14. Det er sammen også mange. Der er mange små imellem, men der er også mange store. Ja, det skulle sgu VM 14 der. 11 redninger. Hvor meget kom man op på? Var det 18? Eller hvad? Griber han også lige med en hånd. Peter Schmeichel vibes. Det skulle godt taget også det der. Godt taget. 16, det var 16, okay. Jamen fair. Hvad har vi her? Okay, det må så være det hurtigste eller hårdeste frisparksmål, I guess. 118 km i timen. Hold da kæft. Jeg rammer han sgu også. Det må være længste saksespark eller sådan noget lignende. 28 meter, brother. 28 meter. Det er fandme langt. Ja, det er jeg tænkte nok. Ah, jeg kan huske dagen inden det skete der. Det var bare over i skolen. Alle var bare fucking hype. Åh, her der slår Ronaldo selvfølgelig også den portugisiske all-time record. Det kan jeg også noget. Så igen er det noget med noget tid her, kan jeg sige. Åh, det er den der taktik der. Den er også god. Den er også god. Hurtigste League One mål, fam. Prøv lige Bournemouth taktik. Stjæler den fuldstændig. Det er ikke fair. Der er copyright. Længste assist. Jeg gætter bare på forhånd, men jeg ved det ikke. 77 meter. Det vil jeg næsten gætte på, men jeg ved det ikke. Det må det være. Hvad har vi her? Længste mål nogensinde. Og det er 96 meter. Holy fuck, dude. Og så jubler man ikke mere. Det må være, fordi de har været bagud eller et eller andet. Det må være det hurtigste. Det er det hurtigste røde kort nogensinde. Ja, jeg tænkte nok. Den er ikke helt heldig. Den er ikke helt heldig. Yikes. Hvad har vi her? Hvad mener? Er det det længste selvmål nogensinde? Er det det længste selvmål nogensinde? Ja. Det var der, hvor Weidenfeller han stod for Dortmund. 3 selvmål på 7 minutter. Det er jo også imponerende. Holy moly. Det er så uheldig. Hold kæft, hvor er du uheldig. Jamen fair, ved du hvad, jeg vidste faktisk ikke omkring det der med Bellinghams rekord der, så det siger nok også bare noget om, hvor vanvittig han har været. Han er nok også min yndlingsspiller lige nu, sådan ud over Arsenal, så vil jeg klart nævne Bellingham. Altså sådan, han er så sej, og hans jubelscene, det hjælper på det hele. Han er bare sej, og at han har formået at equal Ronaldos rekord, altså Ronaldo som var en winger slash striker, og komme op på det niveau som midtbanespiller, det synes jeg er endnu mere imponerende. Jeg glæder mig til at... Ja, i dag var også op til den her, der skal de spille Champions League aften. Men jeg ved faktisk ikke, jeg gætter på, at det er på samme tid med noget
De spiller på samme tid med FCK, så jeg skal nok se FCK, og så i aften skal jeg se Arsenal også. Så jeg håber, når I ser den her video, at Arsenal har vundet mod PSV. Hvis de ikke har, så hører jeg aldrig fra mig igen. Når det er så sagt, tak fordi I gav sig med på den her fodboldreaktionsvideo. Jeg håber, I kunne lide den. I plejer i hvert fald at tage godt imod dem. Smid gerne like, hvis I kunne. Subscribe, hvis I er nye. Og så ses vi bare i næste video. Peace!